synge færdig. Hvem der var sommerfugl, lille sommerfugl, lille sommerfugl, flyver fra blomst og til blomst, fra skud til skud. Når jeg siger på dig, ja, så tænker jeg, hvem der var sommerfugl. Nej. Hvad? Kan du se Lykke derinde? Kan du se Lykke? Kan du da. Det kom helt vandfald. Ja, hun hoster. Men hver en er hun. Det tåler hver en. Og grød i hele hovedet har hun. Grød hele hovedet. Lykke. Kan du vinke, vinke, vinke? Ja, du er dygtig. Kan du klappe, klappe, kage? I morgen skal vi bage. Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Og ligesom Lykke der klapper. Ja, klapper hun der. Ja, du er dygtig. Du er dygtig. Må gerne have et kig. Ja.